hvordan skærer den? Den ser godt ud med dig. Ja, det går smager godt. Kom ind. Bern, kom her hils, for jeg skulle sige, og ja. Der er noget hjemmebagt kage, som jeg vil gerne til i dag. Det smager godt. Nu skal vi ud og gå tur med hunden, børn. Okay, ja. Så skal vi ud. Sit. I tager bare terrassen. Jeg låser lige af her. Okay, så tis i en busk. Ja, og vi går lige i forvejen. Ja. Vi ses derhjemme. Ses. Bror, Pixi, hvor er han? Hej, vil du med hjem og slik? Nej, mit forældre siger jeg ikke fortælle med fremmede. Men nu kender vi jo hinanden, ikke? Okay, så. Hvad skal du bruge det der store runde bat til? Til at sløre folk ned med? Okay, vi ses. Ja, hej. Atju! Hvad er du? Det er moren. Skat, hvor er du? Hej, har du set en lille pige? Ja, hun er en anden.